Hvad så der, Rak her? I dag har vi lavet en ny video med Olli. En slags sketch, collab og something like that. Ja, så det bliver... Jeg glæder dig til at se den og alt det der. Ja. Så slutter jeg her. Olli, jeg synes sgu, det er lidt noget lort, det her. Sådan en pink løbehjul og løbecykel. Ja. Lad os pimpe for cykler i stedet. Ja! Olli, det fungerer sgu da meget bedre, det der med cykler. Ja! Jeg synes, det fungerer bedre end det der pinke løbehjul. Ja! Nå, men så kan vi jo godt sige, at vi bare slutter. Ja!